Den kirke er her i baggrunden med det nordvendte tårn. Der er et sogn her på den her side, og her har vi så Kongeåen. Og i dag er sognet herovre på den side også tilhørende Vilsø Kirke. Men Kongeåen har været en naturlig grænse mellem Danmark og Slesvig. Og ingen andre steder, hvor vi har den grænse, har man et sogn på begge sider af grænsen ved det Kongeåen. Så der skal være, eller have været, en kirke på den her side. Spørgsmålet er, hvor han været, hvor han ligger. Det ved man simpelthen ikke noget om i dag. Man har ingen optegnelser. Vi går sikkert tilbage til før den store stormflod i 1362. Men et eller andet sted må der have været en kirke, som det her sogn har hørt til. I dag er begge sogne under Vilsø.